Modul 7. Aminosyre og proteiner. Et protein har en primær og en sekundær struktur. Den primære består af aminosyre, som reagerer med hinanden og danner et dipeptid ved hjælp af peptidbindinger. Dipeptider kan reagere med flere aminosyre og danne en peptidkæde, og det er den primære struktur. Den sekundære struktur kan enten være af foldbladsform eller spiralform. Spiralform bliver også kaldt helixform. Foldbladsformen ligger der, hvor peptidkæderne ved siden af hinanden, eller foldbladsformen ligger der flere peptidkæder ved siden af hinanden, og de holdes sammen af hydrogenbindinger. Disse hydrogenbindinger går fra nitrogen-hydrogen i den ene kæde til carbon-oxygen i nabokæden. Spiralformen fastholdes også af hydrogenbindinger. Ligesom i foldbladsformen, så går hydrogenbindingerne fra nitrogen-hydrogen i den ene vinding til carbon-oxygen i den anden vinding. Den kvaternære struktur ligger i, at proteinet er bygget op af flere polypeptidkæder, det vil sige, at der er flere foldbladsformer og spiralformer til sammen til et protein. Det vil fx se her, at der er flere af de her peptidkæder af spiralformer, f.eks. hernede ved røde, og i de blå er der flere foldbladsformer. Så når alle de her er sat sammen, så får man så den her kvaternære struktur. Hernede, der kan vi så se et forsøg af de her 5 glas, hvor der er samme mængde af kartoffelekstrakt, som indeholder katalase. I de forskellige glas er der så forskellige koncentrationer af hydrogenperoxid. Og skumdannelsen, som man kan se her, så er der blevet dannet skum. Skumdannelsen er en indikation på reaktionen mellem katalase og hydrogenperoxid. Man kan så se på resultatet, at jo større koncentration der er af hydrogenperoxid, så er der blevet dannet mere skum. Og det giver jo god mening, da jo mere hydrogenperoxid der er, jo mere skum kan dannes, indtil der så er et overskud af substratet. Før var så lidt forklaring på, hvordan enzymaktivitet den virker, hvis der er for meget substrat, så vil der kunne dannes mere skum. En anden måde at påvirke enzymaktiviteten er ved temperatur. Med temperaturstigning bevæger molekylen sig hurtigere, hvilket resulterer i, at enzym-substratkomplekser dannes hurtigere, men ved for høj temperatur vil enzym begynde at detonere, og så vil enzym blive uvirksomt. Det sker for de fleste enzymer ved 40 grader. Derfor er det heller ikke så godt for kroppen, hvis man kommer op og får en rigtig høj feber over 40 grader. Derfor vil man også få det rigtig, rigtig dårligt. En anden måde, at enzymaktiviteten den påvirkes, er surhedsgraden, altså pH-værdien. Dannelsen af de her enzym-substratkomplekser er afhængig af ladningerne på substrat og enzym. Syre og base vil ændre disse ladninger, og det vil så også påvirke enzymets evne til at binde substratet. Enzymer vil også kunne denatureres ved ændring af pH-værdien, hvis enzymer har et pH-optimum, hvor de er stabile, og hvis man ændrer den her pH-værdi for det stabile pH-værdi, så vil de kunne begynde at detonere. De fleste enzymer, eller i hvert fald mange enzymer, har optimum ved pH 7, men nogle arbejder bedre ved andre pH-værdier. Som f.eks. pepsin, som er i vores fordøjelsessystem, det enzym foretrækker en lavere pH-værdi. En anden måde man kan vi har så et forsøg her, som er en anden måde at måle aktiviteten på, hvor før der så vi at aktiviteten kunne ses ved indikation af skumdannelse. Her vil vi så kunne se at ved efter reaktionen så vil der blive dannet noget ilt, så det vil sige at hvor vi skal kigge hen er heroppe i det her glas her. Så jo større reaktionen er, jo flere substrater og enzymer der er, jo mere ilt vil der komme, jo mere deoxygen vil der komme. Så vandet det vil så falde her. Jo mere oxygen der kommer, jo mere reaktion der er foregået, så vil vandet så falde, og der vil komme mere oxygen i glasset. Ja, det var alt.